Vi har en meget vanskelig produktion her med få styks ordre. Og så vi har hele tiden været meget opmærksom på det med robotter. Vi kan sænke vores kostpris, kunden har vi så konstateret. Vi kan lave en bedre kvalitet. Vi kan lave monoton, kedelig arbejde om til spændende arbejde. Det er kun en meget lille del af vores produktion, vi kan automatisere. Og det er helt i den del, vi ligesom afsøger. Kan vi gøre den større, og hvad sker der med teknologien? Det er jo vigtigt, at vores kunder de også kan se, at vi er med på det sidste nye måde. Sådan at de også får en fornemmelse af, at den tankbil, de køber, den er lavet med det sidste nye teknologi, der findes. Vi har nogle vanskelige arbejdsstillinger, som vi kan lade den lave i stedet for, som gør, at man kan måske undgå nogle arbejdsskader, fordi man har mange ensformige bevægelser. Så den tager den del af det. Jeg tror, jeg har været det hele igen. Og det kunne måske godt være lidt kedeligt indimellem, når man har lavet de der ting, der mange gange, så skal man jo tænke til det længere. Ja, jeg mangler lidt udfordring. Så da vi fik den her robot her for knap 2 år siden, der sagde jeg til min formand, at jeg vil godt være med på det der, hvis det kan lade sig gøre. Det har været rigtig godt for mig, det her. Helt sikkert. Det har givet mig de udfordringer, som jeg har manglet. Vi kører nogle mindre serier. 5, 10, måske 20 ting af de lidt mindre ting. Og mens den svejser, så hæfter jeg den næste. Og så går jeg frem og tilbage. De der arbejdsstillinger, de er rare at slippe for. Skulder og nak, det går hårdt ud over, når man sidder med et mikrohåndtag. Men også en ensartet svejsning. Det er nok det, der måske er den største gevinst. Det er de der ting, den ensartethed, og at det ser godt ud, og kunden synes, det ser godt ud. At man kan se, at det er en robot, der er svejst det. Vi er mange, der kan svejse, men vi svejser ens alle sammen. Altså det er måske meget at sige, men det er faktisk helt løgn, at det har givet mig min arbejdsglæde tilbage. Det har det. Og jeg har aldrig følt den som en trussel. Tværtimod, vi bliver mere konkurrencedygtige og kan tjene nogle flere penge på vores produkter, så det er kun godt. Vi skal have nogle flere.